Hvad er det, vi skal lave i dag? Temaet i dag, det er den perfekte ret til pyjamas party. Okay. Hvordan synes I, sådan friteret Mars bare lyder? Er det ikke en meget god idé? Friteret Mars, altså ikke planeten. 400 gram mel, 3 spiskefulde bagepulver, 3 dl vand, med brus og 3 Marsbar. Du behøver altså ikke at bruge en Marsbar, du kan også bruge en anden chokoladebar, hvis du bedre kan lide den. Det hele det skal bare friteres. Velbekomme. Den her den stammer fra en restaurant, der hedder Heart Attack Grill i Las Vegas. Og skrønen siger, at hvis man spiser den for hurtigt, så kan man rent faktisk få et heart attack, altså et hjerteslag. Så den er ret fed. Og så skal man fritere. Når man friterer, så skal man altså passe en lille smule på. Man kan brænde sig rigtig, rigtig meget. Så lad lige være med at tænde for en olie eller en gryde med olie, før du lige har en voksen med, eller i hvert fald ved, hvad du laver. En lille smule mel, lidt bagepulver, en lille smule salt. Og sådan, hvorfor skal der salt i? Det er, grunden til, at der skal salt i, det er fordi, at det skal smage noget. Og salt får altså ting til at smage mere. Hvis at man har en sådan nisseøl derhjemme, så kan man også godt bruge den. Det skal bare være noget med brus i. Fordi brusen gør, at man får en mere luftig dej. Kan man også bruge cola? Nej, fordi der er for meget sukker i, og så brænder det. Og så når man rører, så skal man altså ikke røre dejen helt ud. Der må godt være en lille smule klumper i. Og så skal den være sådan lidt tykkere end en pandekagedej. Sådan. Det er altså vigtigt, at dejen den har den helt sådan rigtige konsistens. Fordi den skal jo sidde fast om marsbaren. Man kan lige sådan dryppe en lille smule af dejen ned i olien, for at tjekke, om den er varm nok. Og den skal altså begynde at bruges lige så snart den kommer ned i. Men den må ikke blive alt for hurtigt mørk, så den får varm olien. Og så skal man skrue ned. Så tager man bare lige sin marsbar. Og så er det vigtigt, at man får dækket marsbaren helt. Sådan, så den er helt dækket i dej. De skal have sådan omkring 3 minutter i olien, alt efter hvor varm den er. Og så skal man altså lige huske, når man tager den op af olien, ikke? Og olien er omkring 160 grader, så man skal altså ikke bare smide den i munden. Man skal lige lade det stå og køle en lille smule af. Sådan er her. Så er der altså friteret marsbar. Kom, fik lige at smage. Jo. Det glæder jeg mig til, det her. Skål. Skål. Den er hæftig. En lille smule. Skala fra 1 til 10. Altså, jeg tror, hvis man er til sådan noget her, nu er jeg ikke sådan den største chokoladefan, men folk, der sådan virkelig godt kan lide chokolade, så tror jeg, at den vil gå lige hjem, ikke? Og det er sådan det er en lidt beskidt ret, ikke? Ja. Men altså, ja, det ved jeg ikke. Måske en 7'er. Okay. Så hvis du er til chokolade, så er det en 10'er? Ja. Jeg tror lige, eller resten lykke, så jeg får et hjerteslag. Den er altså en lille smule hæftig. Men hvis du elsker chokolade, og du har sleepovers, så smid lige et par marsbar i frityren. Kan I have det godt? Hej.